Los tana. Tana. Ikke nu. Airport. Airport. Sit. Sit. Tak. Dygtig. Dygtig. Er du klar? Starter. Ud. Nej, Hanna. Det må du ikke. Det er ikke dig, der er hund nu. Nej, du er ikke hund nu. Nej. Kom plads her. Tak. Dygtig. Det var godt. Så det bare med det samme, man skal gøre. Ej, nej. Kast vi derover. Stanna. Hvad er det mig? Som er hun. Abort. Ja, abort. Ja. Lille. Ja, men så kan du se, hvordan man skal gøre. Det er så, man træner via jagttagelse, ikke, Bambi? Det er godt. Kom plads. Tak. Dygtig. Nu synes jeg ligesom, der er lidt for mange piger her.